Landinspektørfaget er meget attraktivt, fordi vi lærer både om jura og planlægning, som mange andre byplanlæggere og uddannelser ikke nødvendigvis har. Og så har vi også det tekniske aspekt, hvor vi kan måle og beregne forskellige ting, så vi kan være både en jurist og en entreprenør på samme tid. Jeg er 23 år gammel og læser til landinspektør, fordi jeg synes, den er meget alsidig. Jeg har været meget interesseret i samfundsfag og geografi, der gik på gymnasiet, så det var nemt at overføre til landinspektørstudiet. Jeg valgte landinspektørstudiet, fordi jeg godt kan lide det GIS-faglige og det samfundsfaglige med byplanlægning. Det synes jeg spiller rigtig godt sammen med mine kompetencer, særligt det tekniske. Inden for faget er der meget lav ledighed. De fleste, inden de er færdige med kandidaten, har allerede tilbudt jobs, og også mange af mine medstuderende har også forskellige studiejobs meget tidligt i vores forløb. Jeg har et studierelevant arbejde. Jeg arbejder for klimatilpasning ved Københavns Kommune, hvor vi sikrer byen mod skybrudshændelser, og det synes jeg er mega spændende. Jeg synes, man skal læse til landinspektør, hvis man godt kan lide det samfundsfaglige og det geografiske og også det juridiske.